Nørder er fremtiden. Hvad er det, man siger? Nerds will inherit the earth. Og det tror jeg rigtigt. Jo mere engageret man er, jo mere passioneret man er. Fordi det er jo virkeligheden passionen, der handler om. Det handler om, at man har et eller andet, man brænder for. Og det fedeste, det er, at man kommer til et sted, hvor alle har det på samme måde. Aarhus Universitet er rigtig god til at lade os udvikle det, som vi i forvejen kan. At kunne nørde, det er at kunne tage skridtet et sted hen, hvor de andre ikke tør.